Hallo så folkens. Så er jeg i en by, der hedder Riley. Jeg ved ikke, om man kan kalde det en by. Men skiltet står derovre. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det kan I egentlig vel ikke se. Der ligger den der kiosk, hvor jeg lige har været inde og købe et postkort til mor. Vend os lige om, så I kan se det. Fint postkort. Og så på den anden side af vejen ligger der simpelthen et posthus. Det synes jeg simpelthen er mega syret. Jeg skal den vej ud. Jeg ved ikke, om I kan, hvis jeg lige zoomer ind her engang, kan I se, der står... Jeg har kørt på den der 20'eren inden for Bent og herude. Jeg tror, jeg har kørt 100 miles i ingenting. Det er sindssygt nok, mand. Og nu skal jeg ned af 395'eren. Der kører rimelig mange biler her i forhold til den vej i ingenting. Anyway, det er Riley, og det er Riley Posthus, de eneste to bygninger, der findes. Så nu... det er i dag den 18. august, så nu påstår jeg, det bliver tømt mandag kl. 12, tror jeg. Anyway, nu, det er lidt svært med en hånd her. Nu er det postet. Så må vi se, hvornår det kommer frem. I ser nok videoen, før I ser postkortet. Men det er for syret. Og det er åbent fra 8:30 til klokken 3 hver dag, undtagen om søndagen. Det er vanvittigt nok. Nu vil jeg gå over til min bil og køre videre, og så skal man huske at kigge sig. Først til den ene side, og så til den anden side. Man skulle have kigget sig til venstre først. Vi er ikke i England. Men det er... Ja, det er et rimelig funky sted, det her. Altså, jeg forstår ikke. Det, altså på kortet, jeg troede det var en by, jeg havde troet jeg skulle spise og sådan noget. Men det kan jeg godt se, det skal jeg. Det skal jeg ikke. Nå, jamen det var 2 minutters nonsens. Så vi må jo hellere slutte. Glæder mig til at du får dit postkort, mor. Vi snakkes ved. Hej hej.